En podcast fra NRK. I denne uge er en 28-årig dansk multimediedesigner, der i øvrigt har irakisk baggrund, blevet idømt 7 dages fængsel for at have publiceret racistiske vittigheder på sine hjemmesider. De fleste af disse vittigheder er formuleret som spørgsmål. For eksempel, hvad er forskellen på en og en eller hvad kalder man 200 i en Diskriminationsforsker Mira C. Skadegaard sagde inden dommen, at det ville være et super fint signal at sende at putte den 28-årige i fængsel i et par år. Jeg er helt enig. Vi bør have mere censur, for gennem mange år har især været for men også og det at mennesker som skal for satire. Derfor glæder det mig, at det nu skal så man som op eller op af. Norsken, svensken og dansken med Hilde Sandvik, Åsa Linderborg og Nå tog et vedtak på å legge ned regjering. If you don't have any art, you're pretty much lost.